Sådan her, nu er den store dag kommet, hvor vi skal sætte spoileren på Audi R8. Den ligger lige klar her i papkassen, men det bliver først lige efter introen. Super fedt, du med efter introen sætter jeg kæmpe pris på. Jeg er så glad for, at du gider støtte den her YouTube-kanal. Og på grund af, at du gør det, så er der nu blevet råd til, at vi har fået den her carbon-spoiler, som nu skal sættes på R8'eren lige nu i dag, lige her et eller andet sted. Så derfor så skal jeg altså til at bore nogle huller i den. Ikke meget for det, men jeg bliver simpelthen nødt til at bore huller i, så får vi det ikke til at sidde fast. Nu prøver vi lige at line den op, så I kan se, hvordan den kommer til at se ud. Lige så snart den er færdig, kan det være, bare limer den fast. Det er meget nemmere. Lige til kun. Prøv lige at se her, hvor fedt det kommer til at se ud, når den kommer til at sidde fast. Den kan ikke stå selv. Vi har lige hjælper med i garagen. Sig pænt goddag. Det kommer til at se rigtig fedt ud, det her. Så vi skal bare i gang med at bore de rigtige huller hernede. Et eller andet sted skal vi bore nogle huller, så den kommer til at sidde fast. Se, vi har de her irriterende huller her. Her der er den linet op, sådan at den passer her. Så det bliver i det her plastik, man skal bore hullerne. Det bliver skræmmende. Men vi bliver nødt til at måle afstanden, og så bliver vi nødt til at sætte noget malertape her, så vi kan tegne op, hvor det er, vi skal bore. Og så må vi jo give den et forsøg. Der er jo ikke andet for. Men vi kan næsten ikke vente. Hvad havde du gjort? Vær smart. Skære nogle gevindstykker ind i her, og så kan vi lave en opmærkning af, hvor de skal sidde. Sådan der, så kan vi lige sætte ned, så ved vi, hvor hullerne skal være. Det er ikke smart, det har vi selv fundet på. Eller nogen har. Nogen har. Det her, det er så det første forsøg, hvor vi prøver med boldene. Vi sætter dem sådan her i begge to. Og så prøver vi at se, om vi kan mærke det op her på tapen. Og se, hvordan det kommer til at du. Så det prøver vi lige. Tag det der op. Og skal den så sidde fremme, eller skal den sidde i midten, eller... Jeg tror, jeg er nødt til at Og passer din med kanten, for det gør min ikke. Den der rille, der er, den, altså jeg har nærmest luft herovre. Hvor meget? Jeg ved ikke, hvis du lige holder den, så kigger det over til dig. Det er så meget luft til andet. Og... Ja, altså. Så prøv at presse ned der. Og lige før den røg ned igennem et af hullerne, men... Nu er det ikke sådan, den passer dernede, jo. Ja, prøv at se, nu røg den her faktisk frem, ikke? Det kan vi se. Det kan jeg ikke være. Nå, prøv at se her. Min, den her, den kom til at sidde for langt fremme. Det er godt, vi bare kan bruge nyt tape. Ja. Giv det rigtig lidt fejl igen. Er vi ikke enige om, når de der nu passer nærmest ned imellem, så skal den sidde i midten? Det vil jeg gøre. Ja. Fordi så bliver den spændt mest fast til den her, så sidder metalbeslaget jo nede under. Jeg tænker også, hvis vi trækker den i tæen, så gør det det svære. Ja. Ja, vi prøver lige forsøg nummer to, fordi det gik ikke som planlagt, men vi bliver bedre til det hele tiden. Råber vi. Er du klar? Ja.
Jeg tror, den skal lidt længere herover. Kan det ikke passe? Det her, tror jeg. Nu har jeg kun lige et par millimeter. Og se med, hvordan den sidder fremme og tilbage. Så lige at tjekke ned, så du kan se. Det ser ud, som om den rammer ned i... Åh, vent lidt. Hvis den rammer ned i, at den ligger heroppe på kanten... Nå, det er rigtigt. Så det er der. Ja. Ja, hvis du holder den der, så prøv lige at løfte og se, om den bliver her. Det gør den. Jeg kan godt se mærkerne. Så prøver vi det. Så kan man tydeligt se mærkerne her, hvor vi skal bore ned igennem. Det bliver meget spændende. Så skal vi bare bore og se, hvad der sker. Og så bruger vi sådan en stor borehammer her til lige... Ja. Vi lægger metalbeslaget, og så bruger vi det som skabelon. Ej, jeg tænker engang, jeg står her og skal bruge hul i min Audi. Ja, man må lide for skønheden, ikke? Det er det. Sådan. Så tør kan det være. Åh, så røg den helt ud. Fandme godt ud, det der, guys. Hva? Holy moly. Er det også der har sat den på? Hvad siger I? Tilfreds. Er den ikke fed? Tilfreds. Kæft, det ser godt ud, mand. Vi tager lige hvidvinkel på, fordi den er simpelthen så stor, den her spoiler. Ej, det er selvfølgelig. Men prøv at se her. Carbon her nu, og carbon her. Carbon over det hele motor. Og indvendigt, vi mangler lige rattet. Og spejlene, ja, de ligger over i kassen. Det bliver næste gang. Ej, hvor er den fed. Ja, det gør det, eddermame. Carbon-spoiler. Prøv lige at se den en gang. Jeg kan næsten ikke få nok af at se på den, og ser det bare godt ud med det sorte carbon her, og det sorte carbon her og indeni, og så sidespejlene. Det er helt klart det næste projekt. Måske var det dem, jeg skulle have startet med. Men nu startede jeg altså med den her spoiler, for jeg kunne altså ikke vente. Ej, hvor ser det bare fantastisk godt ud. Hvad synes I derude? Hvis I synes, den er fed, så smid altså lige en like for den her video.
Og smid lige en kommentar, hvad I synes, hvor er det bare fantastisk. Hvor er jeg bare glad for, at vi er nået hertil på den her YouTube-kanal. Det er Flyby Man. Hvor er det fantastisk med al den støtte, jeg har fået af. Hvor er det fedt med al den her donation, der er kommet ind, så vi er nået så langt med Audi'en lige nu. Så nu er der også kommet carbon spoiler på. Ej, hvor er det bare fantastisk. Jeg er så taknemmelig for, at I alle sammen gider at følge med derude. Like og subscribe og skriv kommentarer på alle mine medier. Hvor er det bare fantastisk. Jeg kan næsten ikke få nok af det. Oh, suk. Hvor er jeg bare glad. Tænk, vi har nået hertil i 2021. Sæsonen er stort set kun lige startet. Og vi er allerede i fuld gang med at lave alle mulige fede ting her. Sommeren er lige før den er her. Jeg har hørt senere i den her uge, skulle det blive rigtig varmt, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og så er det altså bare ud at køre i R8'eren med den her nye carbon spoiler. Hvor er det bare fantastisk. Hvor er det bare fantastisk. Så kan jeg fortælle jer, at jeg er i gang med at forhandle omkring et carbonrat. Også fordi Mohammed har været helt crazy og donerer de sidste penge, vi manglede. De sidste mange penge, vi manglede til det her carbonrat. Så jeg prøver at få noget i stand med dem, jeg forhandler med, fordi jeg vil gerne have lidt custom. Jeg vil ikke have, at det skal være sådan en standard, hvor det har en rød stribe. Det skal være hvidt. Det skal være en hvid stribe på sort carbon, og det skal være læder. Det skal ikke være alcantara eller noget som helst. Jeg kan bedst lide det læder, helst med huller i. Og så vil jeg have hvide stæng. Det synes jeg ser fedest ud, fordi jeg har de her hvide digitaltal inde i bilen, og det er det, jeg synes, det skal matche. Det bliver så hamrende vildt, når vi også får det på, og vi så også får vores carbon sidespejl på. Og udstødningen. Altså, så er det lige før, jeg vil sige, at den her Audi 8, den er så perfekt, når overhovedet kan. Det er lige før, vi skal fejre det med at male den i en ny farve. Hvis vi skulle male den i en ny farve, hvad skulle det så være? Lad mig høre. Smid en kommentar på det. Det vil jeg vildt gerne vide, hvad I tænker, der kunne være den fede farve. Anyway, guys. Det her, det var altså, hvad jeg valgte at tage med i dagens video. Jeg vil lige sige tak til Kip og Kian, som lige var forbi at hjælpe mig med at sætte den på. Og så vil jeg bare håbe, at I synes, det var så fedt, at I smider en like og helst subscriber til kanalen. Fordi de her subscriber betyder altså sindssygt meget for, at vi kan vokse på YouTube. Så det vil jeg være glad for. Og så håber jeg bare, at I følger mig på nogle af de andre kanaler. Jeg er på Instagram, Twitch, TikTok og Facebook. Og hvis I ser mig der også, så husk lige at smide en like der også. Så er jeg super glad. Og så håber jeg bare, at vi ses på en af de andre videoer, hvor vi laver nye, fuldstændig crazy ting. Tusind tak, fordi I ser med, venner. Vi ses.